Hej og velkommen til Sydney, hovedstaden i Australien. Jeg er taget til Sydney, og det vi ser her, først og fremmest, det er Operahuset, som selvfølgelig er arkitektureret af en dansk arkitekt. Så nu har jeg i hvert fald set det, man skal se i Sydney, og så vil jeg fortsætte ud at se de ting, som man også kan se i Sydney. Jeg har ingen anelse om, hvad der er herude, men jeg ved, der er et operahus, og det er designet af en dansk arkitekt. Og så tager vi det ellers bare på Spitzgefühl og ser, hvad der ellers er at finde i den her spændende, fantastiske storby. Jeg er taget afsted sammen med Andy og Miriam, så det er altså os tre, der tager på eventyr. Og endnu en gang, så er det Nikolaj på tur. Velkommen til. Ja, så er vi så fortsattet videre her i Sydney, og det vi ser nu, det er Harbour Bridge. Og den er specielt designet. På den ene side, så er der noget, der holder den fast, og det er der også på den anden side. Så det er jo utroligt, at man også kan bygge sådan noget her i Sydney. Altså Harbour Bridge, mine damer og herrer. Hej og velkommen til Sydney. Vi har fundet et bevis på, at australierne er super kreative. Hvis vi kigger på den her, så kan vi se, at det er tydeligvis en af de gamle kanoner, som fra dengang, at Sydney var i krig. De stod bare og skød løs ud i havet. Men i dag der er det lavet sig op til en kikkert, som har stået og kigget på de der både og nogle forskellige ting. Men en af de her gamle kanoner er altså i dag blevet omdannet til sådan en fin kikkert. Utroligt, hva'? Yes, godt. Nu står jeg midt i Sydneys centrale del, også kendt som The Rocks. Og her der har man indført nul-tolerance over for parkering. Det vil sige, hvis man bliver holdende længere tid, end man har betalt for, så sker der det her ved ens bil. Det er altså, hvad man kalder nul-tolerance over for ikke at betale sine parkeringsafgifter. Så hvis du kommer til Sydney, og du har en bil med, så husk at betale dit parkeringsbøde. Det er et af de gode rejsetips fra Nikolaj på tur. Hej! Jeg har lige købt et æble, det smager godt. Og nu skal vi på markedet. Det her det er markedet midt inde i Sydney. Det er lørdag, og vi befinder os i The Rocks. Og hver lørdag så er der et stort marked i The Rocks. Så det skal vi ind og se det nærmere på. Det kunne være, at vi finder nogle spændende ting og sager, vi kunne købe med hjem. Ikke noget, der er for tungt selvfølgelig, så skal vi til at betale overvægt, når vi skal op i flyveren. Men altså, The Rocks marked, vi fortsætter af. Det skal nok blive rigtig sjovt. Nu skal vi altså se nogle trækkengurer race. As well. Nu fortsætter eventyret her i Sydney med en bustur. Den her bus, som er sådan en City Sightseeing Tours bus, hvor man bare lige kan hoppe på og hoppe af, som man har lyst til. Den kører rundt cirka 12 timer i døgnet i Sydney. Så jeg har lige købt en billet og skal nu rundt og se nogle af de forskellige steder, så man lige kan få nogle gode oplevelser med her fra Sydney. Stopper altså 31 forskellige steder. Vi ser der forskellige steder. Der hvor jeg er lige nu, det er det der hedder The Rocks. Så vi fortsætter ud på en fin lille bustur, og så lidt senere på dagen, så bliver planen måske, at vi skal op og se Sydney Tower. Men bustur i et par timer, det skal nok blive spændende. Der kommer helt sikkert nogle gode billeder ud af det, og dem får I selvfølgelig mulighed for at opleve med her. Nikolaj på tur. Vågner op i min seng på en dum dag, stikker snorten frem. Nu sidder jeg på bussen, og man kan altså finde ud af, at Sydney er en meget lille by nede på fortorvet. Der står Andy og Miriam og vinker. Så selvom man prøver at slippe væk fra dem, så er det altså umuligt. Men det gør ikke noget. Det går med. Ud og se på til verdens ende. Man ved jo aldrig.
af bussen, og det har jeg gjort for at besøge det, som der hedder Harry's Peas and Pies. Meget berømt sted her midt i Sydney, hvor alle de kendte, de har været og spise en hotdog eller en kærte. Der er billeder af på væggen. Det er altså alt fra Elton John, Pamela Anderson, Blues Brothers, ja, you name it. Så har de altså været her og spise på Harry's Peas and Pies midt i Sydney. Så det skal jeg selvfølgelig også lige gøre for at få lidt middagsmad. Harry's Peas and Pies. Og nu står jeg så på et af de mere kendte steder i Sydney. Det er altså her, vi gemmer Operahuset, designet af danske designer Jørgen Utzon. Vender vi os om, så har vi den her fantastiske udsigt ud over Skyline Sydney. Og bagved der gemmer der sig en af de her små parker. Så det er sådan en lille udsigtsscenade her fra Operahuset i Sydney. Jeg vil fortsætte ned til bussen og køre lidt videre i byen. Nu er jeg hoppet af bussen, det vil sige, at min bustur rundt omkring i Sydney, det er slut. Så vi vinker farvel til turbussen. Og ser den måske igen i morgen tidlig, hvor vi tager til Bondi Beach. Men ellers så er det tak for i dag. Tak for en tur rundt i Sydney. Jeg har lige købt en rød Fanta. Den smager godt. Hej og velkommen til. Nu står jeg højt oppe i skyerne i Sydney Tower, og vi har en fin udsigt her. Panoramaudsigt blandt andet til Operahuset, som gemmer sig nede bagved. Vi har også udsigten over til Harbour Bridge. Gemmer sig derhen. Lige nu der er vi faktisk så højt op, så at hvis man stillede 60 giraffer oven på hinanden, så ville det være så højt man nu stod. Vi har ikke de 60 giraffer, så det er derfor vi er taget op i Sydney Tower i stedet for. Der er sådan en god udsigt op herfra. Mens vi sidder her oppe i Sydney Tower, så kan I jo meget vel lige få et af Nikolajs praktiske rejsetip. Søger du en romantisk aften med en god udsigt, så tag op i Sydney Tower. Man kan sidde her og nyde den gode udsigt. Og selvfølgelig meget romantisk nyde solnedgangen. Det føles som om man er i en helt anden verden.